Yes, i den her video vil jeg gerne give en lille kort introduktion til, hvordan man kan bruge Maple. Maple er et matematikprogram, som man kan bruge til rigtig meget forskelligt. Men i den her video vil jeg gerne vise, hvordan man kan bruge Maple til sådan nogle basale gymnasieniveau. Og først så skal vi ligesom åbne et nyt sheet, og det kan man gøre ved at trykke New Worksheet, eller man kan skrive New Document. Og jeg vil bruge New Document, fordi den synes jeg er rigtig god til, når man fx i gymnasieniveau skal skrive afleveringer, fordi man kan både hoppe frem og tilbage i Math og Text Mode. Det kan man gøre ved at trykke heroppe i venstre hjørne, tryk Text og Math, eller man kan bruge det ved at sige Ctrl T, så er du i Text Mode, så kan du skrive opgave. Og hvis du gerne vil hoppe tilbage til Math, så kan du sige Ctrl R. Og så kan du så regne i matematik. I Maple findes der rigtig mange pakker, man kan indløse, for at man ligesom som kan hjælpe en. I gymnasieniveau er der nogle vigtige pakker, blandt andet en, der hedder gympakken, som man skriver with gym. Den indeholder en hel masse, som man kommer frem med her, som er rigtig gode hjælpemidler til at skrive opgaver. Og en anden pakke, som jeg også synes er rigtig god, det er en, der hedder Real Domain. Og den er rigtig vigtig at bruge, hvis man gerne kun vil have resultater i reelle tal, fordi nogle gange kan Maple godt komme op med svar, som er komplekse resultater. Og noget andet, der er vigtigt at vide om Maple, det er, at logaritme, der vil Maple altid regne med den naturlige logaritme. Så selvom man skriver log eller ln, så vil Maple komme frem med den naturlige logaritme. Og hvis vi gerne vil have Maple til at regne med f.eks. titas logaritmen, så kan man bruge den her ude i venstre side under expressions her. Der er en, der hedder log 10. Hvis vi skriver log 10 med titas logaritme, så får vi 1. Og hvis man vil have en helt anden logaritme, totals logaritme, så kan man fx sige log 2 her. Sådan der. Hvis vi kigger på trigonometri og gerne vil regne med cosinus og sinus i Maple, så er det rigtig vigtigt, at vi har indløst den her gympakke fra tidligere. Fordi ellers vil Maple normalt regne i radianer. For eksempel hvis vi skriver restart her, så nulstiller det ligesom alt, for vi har gjort tidligere. Og hvis vi så vil skrive cosinus til 90, som vi ved giver 1, der regner den i radianer. Hvis vi så indløser gympakken igen, så er der et smart trick. Hvis vi trykker kolon, så får vi ikke alt det her blå tekst, hvad pakken ligesom indeholder. Og så skriver, og vigtigt, vi skriver med stort C, så får vi, at cosinus 90 er 0 grad. Når man arbejder med sådan nogle forskellige store matematiske opgaver, så er det en rigtig god idé, at man definerer forskellige variable, som man gerne vil anvende flere gange. Og måden man gør det i Maple med at definere variable, det er, hvis vi gerne vil have en variable a, så kan vi sige colon limet, og så giver vi den en eller anden talværdi. Det kan være 5. Så nu har a fået en talværdi. Og hvis vi gør det samme for en anden variabel, b for eksempel, giver variablen 3, så kan vi senere hen bruge de her variabler til at regne med hinanden. Så hvis vi siger a plus b, så får vi værdien 8. Og igen, hvis vi gerne vil nulstille vores variable, så kan vi skrive restart. Kommandoen i Maple til at løse ligninger, den hedder solve, og den skriver man sådan her. For eksempel hvis vi gerne vil løse ligningen, det kan være x plus 4 er lige med 2x, og vi vil gerne løse det for x, så skriver vi comma x,
og så solgte jeg den. Og i den her ligning, så skulle x være lige med 4. Når man løser ligninger, så kan man også bruge solve til at løse to ligninger med to ubekendte. Og det gør man ved at skrive solve igen. Men så skriver vi en tuple parentes, og så skriver vi vores to ligninger. Det kan være x plus y lige med 1. Og så skriver vi komma x minus y er lige med 1. Og så afslutter vi med en tuple parentes, komma, og så en ny tuple parentes, hvor vi siger, hvad vi gerne vil solve for. X, y. Sådan der. Og så har den altså løst ligningen for x og y. Og det er rigtig anvendeligt og hurtigt at arbejde med. Og hvis vi gerne vil gå videre til funktioner, så synes jeg igen, at hvis man arbejder med en funktion, er det rigtig vigtigt, at man definerer sin funktion, så man kan bruge den i alle mulige sammenhænge. Og der er en rigtig smart måde herude til venstre under expressions. Der kan vi få en funktion her. Så vi har f. Vi definerer en funktion, der hedder f af f af x. Og den kan vi kalde 5 plus 3x. Og så hvis vi gerne vil have en opgave, hvor vi ligesom kender en x-værdi, og vi vil gerne skrive den værdi ind, så kan vi finde den tilhørende y-værdi ved at skrive, hvis vi kender f af x er lige med 10, så vil den udregne y-værdi til at være 35. Og omvendt, hvis vi kender en y-værdi, og vi gerne ved den tilsvarende x-værdi, så kan vi bruge vores solve-funktion og skrive f af x er lige med 10, x. Og hvis vi gerne, nu får vi det i brøker, hvis vi gerne vil have det i kommatal, så kan vi lige skrive et lille punktum efter 10, så udskriver den i kommatal. Og hvis vi gerne vil tegne en graf for vores funktion, som vi lige har defineret, så kan vi bruge noget, der hedder plot i Maven. Og der skriver vi plot f af x, som er vores funktion, vi gerne vil plotte. Og så skal vi så fortælle Maven, hvad for nogle værdier af x, vi gerne vil have plottet går fra. Og vi siger fx, at det skal gå fra minus 2 til 5. Og hvis vi også gerne vil vide, hvad vores y skal gå fra, så kan vi sige, at y er lige med minus 10 til 10. Og så vil vi gerne have nogle linjer på vores plot. Så ser vi gridlines lige med true. Sådan der. Så kan man så ændre sine værdier for at få nogle bedre linjer. Og hvis vi slet ikke skriver værdierne for y, så vil den også komme med en flot plot med de bedste y-værdier. Hvis vi så gerne vil lave flere funktioner, vi kan simpelthen lave en igen, en ny funktion, vi kalder ikke f, men vi kalder g af x, som så kan være x i tredje. Og hvis vi så gerne vil plotte begge funktioner i samme plot, så kan vi gøre det ved at skrive plot af, og så må det de her firkantede parenteser, f af x, g af x, afslutter med en firkantet parentes, og så igen skal vi give nogle x-værdier, for minus 2 til 5 igen, og en y-værdi, y-linje fra minus 10 til 10. Og så for at kende forskel på de to funktioner, så kan vi give den ene en grøn farve, og den anden blå farve. Og igen kan vi sige gridlines lige true. Så burde den plotte begge i sammen. Og det er generelt rigtig vigtigt, at man har pæne vinduer, så man ligesom kan se, hvordan ens funktion bevæger sig. Hvis vi gerne vil regne med regression, så kan vi lave for eksempel en lineær regression, hvor vi skriver forskriften ind for den lineære funktion. Og som eksempel, så har jeg taget forskellen mellem
mellem tid og temperatur. Så hvis vi for eksempel først skriver vores x-værdier op, jeg kalder dem stor x, som er vores tid i minutter. Vi har den fra 0, 5, 10, 20, 30 og 40. Og vores tilsvarende y-værdier. 21,2, 24,1, 27,4, 33,2 og 43,6. Der. Så hvis vi gerne vil skrive vores de her tal til at lave en forskrift for en lignende regression i Maple, så skal vi huske vores gympakke. Så for at skrive lignende regression, så kan man bare skrive lin reg, og så vores to værdier x og y. Og det ser meget godt ud, hvis vi bare i stedet for ikke vil have plottet, men bare vil se på vores forskrift, så vil vi bare kunne skrive x, y, x, lille x. Så får vi vores funktion, forskrift. Og vi ser ud fra den her forskrift, at for hver minut, der går, så stiger temperaturen lidt over en halv grad. Og hvis vi ser på vores R-square, så ligger den så ret tæt på 1. Så vi har en fin overensstemmelse mellem vores data og vores model. Og hvis vi i stedet ikke skulle lave en lineær regression, men vi skulle lave f.eks. en eksponentiel regression, så havde vi skulle skrive x-præg. Og hvis vi ville have lavet en logistisk regression, som er logistisk vægt, så havde vi skulle skrive logist-præg. Altså vores tal. Hvis vi i stedet kigger på noget differentialregning, og vi gerne vil for eksempel regne differentialkoefficienten til en funktion, så vil vi først skulle definere vores funktion, som vi gør herude til venstre, hvor vi siger f af x er lige med x i anden, kigger vi på, minus 4 og 4 gange, og så kvadratroden, hvor jeg også plejer at bruge den her ude på expressions af x. Det er vores lille funktion. Og hvis vi så ønsker at finde og differentiere den, så kan vi bare skrive f mærke af x, og så differentiere Maple for os. Og ønsker vi så at finde differentialkoefficienten for til x livet 1, så skriver vi bare f mærke af 1, og det er lige med 0. Omvendt ønsker vi at finde, hvor på funktionen vi har en hældning på f.eks. 3, så kan vi bruge vores solve-funktion. Så vi kan sige solve f mærke af x lige 3, x. Så får vi, at på x lin, at på x, x skal være lige 2,177, der vil vores funktion have en hældning på præcis 3. Og ønsker vi så at lave en, for eksempel en tangentlinje til den her funktion, vi har defineret, så gør det meget simpelt ved, at vi har defineret først vores funktion, som vi har gjort for før. Og så skal vi også definere x-koordinater til røringspunktet på vores funktion. Og det kan vi gøre ved at kalde røringspunktet x0, som vi definerer ved at den har været til at være lige 4. Så vi vil gerne have tangenten til at røre vores funktion på x lige 4. Og så kan vi så skrive tangentlinjen op, og så vil Maple altså løse resten. Så hvis vi siger y er lige f mærke
af x0, som er vores referencepunkt, gange med x minus x0 plus f af x0. Og det vi ser her, det er, at den har taget, jeg skal jo ikke sige y, den tager et lille y, sådan her. Og så kan man bruge Maple Simplify herude til højre, for at få en værdi af vores y, som er mere overkommelig og overskuelig at se på. Og hvis vi bruger plot, så kan vi faktisk tegne den her funktion sammen med vores tangent på punktet x0 lige 4. Og det gør vi ved at skrive plot, og så skal vi huske de her firkantede parenteser, når vi vil skrive flere funktioner ind. Så vores f-funktion samt vores, vores tangentlinje, som er så givet ved 7x minus 20. Og så afslutte med den her. Og så kommer x lige, og så skal vi have, den går fra 0 til 6, og y skal gå fra minus 10 til 20. Ja. Så ser vi vores funktion og vores tangent til funktionen. Og hvis vi ønsker at finde monotoniforhold til vores funktion, og vi kan bruge den samme funktion som før, så finder vi først de steder, hvor at den afledte funktion er lig 0. Og det gør vi ved at sige solve af f af x, f mærke af x er lig med 0, kommer x. Der er den altså i 1. Så x lige 1, der er f-mærke af x lige 0. Så vi har altså et af et ekstremumspunkt for vores funktion. Og tjekker vi hvad f af 1 er, så har den værdi minus 3. Og nu kan vi så undersøge, hvor differentialkoefficienten er positiv, altså hvor vores funktion er voksende. Og det gør vi ved at sige solve f mærke af x større end 0, komma x. Det vil sige, at fra 1 af og fremadrettet, der vil vores funktion være voksende. Så herfra og fremad, der vil den røde linje her, som er vores funktion, den vil være voksende. Og hvis vi solver for f mærke af x større end 0, eller mindre end 0, hvor den aftagende vores funktion, det er den altså fra 0 til 1. Så vores funktion er altså negativ i intervallet 0 til 1 og positiv fra 1 til uendelig. Så det har altså et lokalt minimum i 1, og værdien fandt vi til minus 3. Og det kan vi også godt se på plottet her.